De har fået fortalt, at evnen til at føle dybt gør den til en faldskaber. At deres empati er en blid, helbredende gave, der skal skabe harmoni i rummet. Det er en af de største og farligste løgne, de nogensinde har levet efter. Sand, dybdegående empati er ikke blid. Den er tværtimod fundamentalt destruktiv. Den fungerer som et nådesløst, ubestikkeligt spejl, der uden varsel smadrer omgivelsernes trygge, falske facader og tvinger den til at stirre direkte ind i deres eget, ubehandlede kaos. Hvis de ikke forstår denne mekanisme præcis i dette øjeblik, vil morgendagen blot blive en gentagelse af det samme mareridt. De vil sidde til endnu et møde på kontoret eller ved endnu et middagsbord med familien og bide tænderne sammen i dyb skam. De vil fortsætte med at agere svamp for andres uhåndterede neuroser, alt imens de lydløst lader dem knuse indenfra. Denne cyklus af kronisk selvhad og udmattelse skal brydes i dag. De er ikke defekt. De bærer blot en byrde, de aldrig har bedt om. For at frigøre dem fra denne konstante dræning, skal vi ty til den schweiziske psykiater Carl Gustav Jung og hans dybdegående teori om skyggen og trickster-arketypen. Dette er ikke en guide til at passe bedre ind. Det er en dekonstruktion af hele deres opfattelse af at være forkert. Jeg vil give dem den psykologiske manual til at stoppe med at absorbere andres gift, og i stedet lære at kaste den bevidst tilbage, så den ikke længere fungerer som deres undergang, men som deres medicin. Det er ikke deres skyld. Lad os se på det, de har oplevet utallige gange. De træder ind i et rum. Stemningen er umiddelbart let og ubesværet, men inden for ganske få minutter ændrer luften sig markant. De har ikke sagt noget kontroversielt, men alligevel mærker de fysisk, hvordan folk trækker sig. Understrømmen bliver pludselig fjendtlig. Kulden spreder sig, og de står atter tilbage med den lammende følelse af, at de på en eller anden måde har ødelagt det hele igen. Denne livslange fornemmelse af at være en fremmed fugl er ikke en patologisk brist i deres karakter. Tværtimod. Inden for de oprindelige amerikanske kulturer findes begrebet heyoka, den hellige klovn. En person, der gør alting baglæns for at ryste stammen ud af dens mentale stagnation. I den moderne kliniske psykologi kender vi denne manifestation som trickster-arketypen. En psykologisk naturkraft, hvis primære formål er at nedbryde det stivnede og fremtvinge det, der fejes ind under gulvtæppet. Når de ubevidst bærer denne arketypiske energi, fungerer deres blotte eksistens som en ufrivillig forstærker for alt det ubevidste, der lurer i rummet. De skaber et massivt ubehag omkring dem, men det sker ikke, fordi de er en ubehagelig person. Det sker, fordi de med deres blotte tilstedeværelse trækker systemets løgne, den usagte vrede og de betændte hemmeligheder direkte frem i det nådesløse lys. De aktiverer alt det, de andre febrinsk har brugt hele livet på at fortrænge. Menneskets ego er konstrueret som en fæstning, bygget til at beskytte individet mod smertefulde indsigter. Når de uforvarende piller ved denne forsvarsmekanisme, reagerer omgivelserne med en automatisk overlevelsesdrevet aggressivitet. Den kulde og udstødelse, de mærker, er ikke et rationelt valg fra deres side. Det er en instinktiv panikhandling, rettet direkte mod dem for at bevare deres trygge illusion. De slår ud efter dem for at redde deres eget vaklende selvbillede. Det vi i hverdagen foragter som falske facader, betegnede Jung ganske præcist som personaen. Det er den velpolerede sociale maske, de bærer for at skjule deres indre tomhed og skam. Deres rene tilstedeværelse truer denne personas overlevelse, hvilket udløser en ubærlig eksistentiel rædsel hos dem. De føler sig pludselig gennemskuelige og nøgne, når de er i rummet. Og frem for at kigge indad, vælger de den nemmeste flugtvej. At rette deres projicerede afsky mod spejlet. Mod dem. Denne dynamik skaber et fængsel af uforståelighed omkring dem, hvor de konstant bærer ansvaret for andres brudte sind. Men denne lidelse rummer selve nøglen til deres egen transformation. Det er her, vi må stille den endelige diagnose, før vi kan begynde at helbrede såret i dybden. Spørg derfor dem selv i dybeste alvor. Hvorfor er det i virkeligheden ikke deres personlige fejl, som omgivelserne hader og straffer dem for,
men derimod deres skræmmende evne til at se deres ufravigelige sandhed. Denne rædsel over deres gennemskuende blik eksisterer ikke kun som en abstrakt myte. Den udspiller sig hver evig eneste dag i den mest banale virkelighed, vi overhovedet kender. På arbejdspladserne, i storrumskontorernes flade struktur, hvor den anspændte tavshed oftest overdøver lyden af klaprende tastaturer. Det her trickster-energien forvandles fra en teori til udmattende smerte. Pulsen slår ubehageligt tungt op i halsen. Julie sidder fastlåst ved sin skærm. Afdelingslederen, lad os kalde ham Jørgen, har netop afleveret endnu en skjult stikpille om manglende timeånd. Det er et røgslør for hans egen faglige inkompetence. Han hæver aldrig stemmen. Han bruger det passiv-aggressive tonefald, der siver ind under huden som kold fugt og omgående lammer den frie vilje. Få minutter senere står hun ved kopimaskinen. Den melder fejl, og ud af det blå eksploderer hun. Kaffekruset smækkes urimeligt hårdt i bordet. Hele kontoret forstummer. Blikkene rettes anklagende mod hende. På et splitsekund er den kollektive dom fældet. Hun er den hysteriske. Julie mærker skammen brænde intenst i kinderne, mens Jørgen ryster over bærene på hovedet. Dommen er nu hendes. Det er i netop dette knusende sekund af ydmygelse, de er nødt til at stoppe op. De må ture stille dem selv det afgørende spørgsmål, som systemet frygter mest. Et spørgsmål, der kaster et helt nyt og skræmmende lys over deres udmattelse. Hvor meget af det mørke, de desperat bekæmper i dem selv, tilhører i virkeligheden slet ikke dem, men dem, der lige nu peger deres fingre af dem. Her står vi over for en af dybdepsykologiens mest nådesløse og skjulte mekanismer. Den faglige betegnelse er projektiv identifikation. Glem alt om simple misforståelser. Dette er en dybt primitiv forsvarsmekanisme, der opererer langt under bevidsthedens radar. Et menneske i krise udskiller sin egen afmagt og skam, fordi vedkommende simpelthen ikke selv besidder rygraden til at bære den. Dette menneske kaster ikke bare sin inkompetence over på det med tomme ord. Han planter den rent fysisk i deres åbne psyke. Gennem en lind strøm af kalkulerede, subtile mikromanipulationer tvinger han dem ind i et klaustrofobisk hjørne. Han fortsætter ubønhørligt, indtil de ufrivilligt giver efter og begynder at agere hans fortrængte kaos ud i virkeligheden. De betaler hans moralske regning. Da Julie endelig knækker sammen i raseriet, fungerer hun uvidende som hele afdelingens symptombærer. Hun absorberer den giftige atmosfære og forvandler den til synligt vanvid. Og systemet elsker det. Hun er blevet udråbt som den syge, ene og alene, for at kontoret kan læne sig bekvemt tilbage. Nu kan de trygt opretholde en kynisk, men fuldstændig falsk illusion om deres egen sunde rationalitet. For at undslippe denne usynlige fælde, må vi vende blikket mod den proces, Jung kaldte individuation. En tunge, men absolut nødvendig rejse mod at blive et helt menneske. Her er det første skridt, at de lærer at adskille deres egne sande komplekser fra det psykologiske affald, de konstant suger til dem udefra. De er nødt til at sortere i smerten og returnere det, der aldrig nogensinde var deres. For så længe de blindt identificerer dem med det raserianfald eller den sorg, som systemet behændigt har påført dem, forbliver de fanget. Deres medfødte evne til empati agerer i denne tilstand som en selvdestruktiv svamp, der suger al ubehandlet rådenskab til sig. Målet er at dræne denne svamp fuldstændigt, og i stedet lade deres bevidsthed rejse sig som et iskoldt og uigennemtrængeligt spejl. At dræne denne svamp for andres påførte skam er dog kun begyndelsen. Når vi bevæger os væk fra arbejdspladsens kølige korridorer og træder ind i det mest intime rum, skifter dynamikken fra passiv absorption til en langt farligere aktiv konfrontation. Vi befinder os nu i hjertet af det typiske danske parcelhus til den obligatoriske søndagsfrokost. Duften af lunt brød blander sig med en kvælende usagt spænding, der lægger sig som en usynlig hinde over hele spisebordet. Kasper sidder med knudet mave.
Familiens matriark styrer samtalen med hård hånd under dække af upåklagelig hygge, mens subtile, nedladende stikpiller flyver over bordet. Kasper gør det uundgåelige. Han stiller et enkelt, oprigtigt spørgsmål til den elefant, alle lader som om ikke findes. Lyden af bestik mod porcelæn forstummer øjeblikkeligt. Et kollektivt, iskoldt fjendskab rettes mod ham. Spørg dem selv. Hvorfor føles deres ærlighed som et overgreb for dem, der lever i en løgn? Svaret ligger dybt begravet i det Jung navngav som skyggen. Dette dunkle arkiv i den menneskelige psyke indeholder alt det individet krampagtigt nægter at vedkende sig. Svigt, jalousi, indestængt vrede. Når Kasper med rolig stemme peger direkte på løgnen, begår han en utilgivelig psykologisk synd. Han tvinger brutalt familien til at stirre lige lugt ind i deres egen kollektive skygge. Dette er ikke blot ubehageligt for dem, det er en decideret trussel mod deres eksistensgrundlag. For at opretholde illusionen om den idylliske danske hygge i et dybt dysfunktionelt miljø, kræves der en dedikeret kollektiv neurose. Virkeligheden skal konstant undertrykkes, og alle skal spille deres tildelte roller fejlfrit. De bliver udråbt som fjenden, den kyniske stemningsdræber, af en simpel årsag. De nægter at skrive under på den stiltiende sociale kontrakt, der kræver absolut blindhed og total underkastelse af det usagte hierarki. Deres klarsyn er ubestikkeligt. Det er præcis i dette isnende øjeblik ved bordet, at isolationen føles mest knusende. Hvis de selv har siddet i den stol, mærket kulden for deres egne og fået at vide, at de ødelægger alt ved blot at sige sandheden, så giv denne video et like og del deres historie i kommentarerne. De er ikke alene. For at vi sammen kan finde vejen ud af denne labyrint og undgå at lade os knække af deres spil, er det afgørende, at de abonnerer på kanalen. Deres modstand starter med klarhed. Familien angriber ikke Kasper for at diskutere sagens kerne. Deres reaktion er et psykologisk immunsystem, der aktiveres for at udrydde en infektion. Og deres foretrukne våben er gaslighting. De vil metodisk begynde at fordreje situationen, pille ved hans hukommelse og anfægte hans mentale tilstand. Du er for nærtagende, lyder det. Sådan har vi aldrig sagt. Formålet er aldrig at løse en konflikt, men derimod at destabilisere hele deres opfattelse af den basale virkelighed. Denne systematiske nedbrydning af virkeligheden er ikke tilfældig. Når de får dem til at tvivle på deres egen forstand, fratager de den deres farligste våben. Tilliden til deres eget blik. De påtvinger dem en kunstig skyldfølelse, så de trækker deres sandhed tilbage og i stedet beder om forladelse for deres reaktion. Så længe de er optaget af at forsvare deres egen tilregnelighed, kan de trygt fortsætte deres uforstyrrede dækoperation og bevare deres skrøbelige verdensbillede. Men uanset hvor hårdt de forsøger at sløre spejlet med deres gaslighting, forbliver deres evne til at gennemskue dem intakt. Deres blotte tilstedeværelse er den urokkelige sten i deres sko. Denne erkendelse kommer dog med en ufattelig høj pris. Når man nægter at bøje nakken for løgnen og lader sig diktere af stammens neuroser, er den ultimative konsekvens ubarmhjertig. De bliver udstødt i mørket, hvor det egentlige smertefulde opgør med deres eget spejlbillede uundgåeligt må begynde. Den uundgåelige udstødelse leder os direkte ind i det mørke, vi frygter allermest. Klokken er 3 om natten. Julie ligger vågen i mørket, mens stilheden i lejligheden føles kvælende tung. Søvnløsheden fungerer som et nådesløst forhørslokale, hvor hun febrilsk spoler tilbage til hver eneste afvisning, hvert et køligt blik og hver en anklage. I dette altomsluttende mørke begynder den snigende rædselsfulde tanke at slå rod. Måske er de ret. Måske er hun fundamentalt i stykker. Dette er bunden af den psykologiske smeltedil. Den alt fortærende følelse af at være giftig og umulig at elske er ikke bare en tanke, det er en fysisk tyngde over brystet. De kender utvivlsomt denne isnende natlige tvivl, hvor selvhadet overdøver al fornuft.
Men før de lader denne fortvivlelse fortære dem fuldstændigt, beder jeg dem overveje et afgørende, livsændrende paradoks. Hvad nu, hvis deres allerstørste krise slet ikke er et sammenbrud, men selve gennembruddet? Hvad nu, hvis denne ulidelige smerte blot er det præcise øjeblik, hvor deres sande form endelig bryder nådesløst ud af den falske? I den jungianske dybdepsykologi og den indre alkymi kaldes denne frygtindgydende tilstand for nigredo, den sorte fase. Det er sjælens mørke nat. Det er den absolute nødvendighed, hvor den gamle, skrøbelige egostruktur bryder fuldstændig sammen under vægten af omverdenens uforståenhed. Dette sammenbrud føles som en undergang, men i den psykologiske alkymi er den intense smerte et ubestrideligt tegn på, at en fundamental forvandling allerede er i fuld gang. De lider ikke, fordi de er defekt. De lider, fordi de mister den maske, de har brugt et helt liv på at tilpasse. Deres psyke er i færd med at koge den indlærte underkastelse væk, og denne proces kræver en varme, der brænder alt det falske til aske. Men vi må grave et spadestik dybere i denne natlige sorg. Når vi dissekerer den præcise årsag til deres lammende smerte, afsløres en ubekvem sandhed. Lidelsen opstår udelukkende, fordi de inderst inde stadig forsøger at klynge dem til håbet om accept. De håber på anerkendelse fra et system og fra mennesker, der bygger deres eksistens på en løgn. Deres sorg er i virkeligheden forældet. Den tilhører et håb, der burde være dødt. Det er dette desperate behov for at høre til, der holder dem fanget i den mørke seng. Så længe de higer efter deres godkendelse, giver de dem magten til at definere deres værdi. Men netop her, på bunden af fortvivlelsen, sker der en uundgåelig reaktion i psyken, når presset bliver stort nok. Det er her, vi støder på et af de mest kraftfulde fænomener i Jungs analytiske psykologi, princippet om enantiodromia. Enantiodromia er det universelle princip, hvor en ekstrem tilstand uundgåeligt slår over i sin absolute modsætning. Deres årelange, grænseløse rummelighed og deres naive forsøg på at bære hele verdens smerte har nået sin yderste grænse. Psyken kan ikke længere opretholde denne selvudslettende tilstand. Derfor bliver deres overvældende empati nu tvunget til at transformere sig til kold, urokkelig grænsesætning. Julie ligger ikke længere søvnløs på grund af sorg, men fordi hendes indre forsvar forbereder sig på at rejse sig fra asken. Den energi, hun tidligere brugte på at forstå chefens inkompetence eller familiens stikpiller, forvandler sig til et skjold. Den bløde svamp, der sugede al verdens skyld til sig, bliver i nattens mørke smidt om til et spejl af hærdet stål. En sårbarhed bliver selve fundamentet for hendes magt. Deres opgave i dette mørke er derfor radikalt anderledes, end de måske har troet. Opgaven her er slet ikke at finde ud af, hvordan de lapper den knuste selvforståelse sammen og finder trøst. Opgaven er at lade den svage version af dem selv, der febrilsk havde brug for deres godkendelse for at eksistere, dø en stille død i nat. De skal ikke redde offeret. De skal lade det fortære af flammerne, så noget stærkere kan træde frem. Denne nådesløse natlige accept af at slippe håbet om deres frelse er selve adgangsbilletten til deres nye suverænitet. Når morgensolen endelig bryder gennem patienterne, er det ikke den samme person, der rejser sig fra sengen. Det er et menneske, der har overlevet sit eget indre inferno, og som nu står tilbage med en ny farlig klarhed over sin egen urokkelige plads i verden. Deres sande prøvelse er overstået. Den farlige klarhed, der fødes i nattens mørke, skal nu stå sin ultimative, nådesløse prøve i dagslyset. Vi er tilbage ved familiens søndagsfrokost i parcelhuset. Det ydre sceneri er fuldstændig uforandret. Den samme mad på bordet, den samme stramme luft af forventning, de samme slørede blikke. Men noget fundamentalt har forskubbet sig i rummets arkitektur. Kasper sætter sig på sin vante plads, men denne gang bærer han et usynligt, uigennemtrængeligt skjold. Hans åndedræt er roligt. Stikpillerne begynder næsten per refleks. En subtil bemærkning sendes hen over bordet, præcis designet til at ramme der, hvor tvivlen og skammen plejer at bo. Før ville disse ord have fået hans mave til at trække sig smertefuldt sammen i forsvar.
Nu mærker han ingenting. Han kigger blot på afsenderen, uden at ændre ansigtsudtryk. Her opstår kapitlets helt store dissonans. Hvordan kan de ødelægge deres spil fuldstændigt? Simpelthen ved at nægte at træde ind på brættet. At vinde over et manipulerende system kræver, at de for evigt begraver den naive fredsskaber i dem selv. Inden for den jungianske dybdepsykologi kaldes dette for den fulde integration af skyggen. Det handler ikke om at blive kynisk, men om at tage det fulde og bevidste ejerskab over deres egen farlighed. De må anerkende deres eget rå potentiale til at destruere falskhed. Kasper smiler ikke længere undskyldende, når de forsøger at spide ham. Han afviser blankt at bære deres konflikt. Den teknik, Kasper nu udøver i praksis, kaldes i moderne termer for den grå sten, men vi forstår den her med en langt dybere jungiansk tyngde. Det handler om radikalt at trække sin affekt tilbage. Hele familiens dynamik er 100% afhængig af at fremprovokere deres følelsesmæssige reaktion. Når de stoisk nægter at levere vreden, sorgen eller forsvaret, kvæler de omgående deres vitale kilde til narcissistisk forsyning. De sulter ganske simpelt deres usagte dæmoner. Dette leder os ind til det mest overvældende paradoks ved yogamedicinen. Som empat har de altid troet, at deres fornemmeste opgave var at lindre andres smerte, at glatte de skarpe kanter ud. Men sand helbredelse fungerer stik modsat. De helbreder allerbedst ved konsekvent at nægte at fungere som bandage for deres åbne, blødende neuroser. Kasper lader nu bare den ubehagelige stilhed hænge tungt i rummet. Han forsøger på intet tidspunkt at redde matriarken fra hendes eget angreb. Ved at trække deres livgivende varme empati væk, tvinger de dem til at mærke den fulde konsekvens af deres eget kaos. De lader dem bløde deres egen gift ud på gulvet foran dem, indtil de står uden andre muligheder end endelig at tage ansvaret for deres egne handlinger. Det er en kold, men livsnødvendig form for kærlighed. Det kræver en urokkelig ryggrad at sidde ved bordet og lytte til de subtile anklager, mens man nægter at lade ordene penetrere sit beskyttede indre citadel. Når dette stadie af den psykologiske alkymi er fuldendt, ændrer deres blotte tilstedeværelse karakter. Deres bevidsthed forvandles til et tomt lærred. Kasper absorberer ikke en dråbe af den usagte vrede. Al den skam og utilstrækkelighed, de desperat forsøger at projicere over på ham, har pludselig ingen overflade at gribe fast i. Det praller ubarmhjertigt af og kastes direkte tilbage i ansigtet på afsenderne med dobbelt kraft. De bliver nu langsomt kvalt i deres eget uspejlede mørke. I dette gennembrud af krystalklar suverænitet indser de endelig, at kampen for længst er afgjort. De behøver ikke længere at hæve stemmen. De behøver ikke at forsvare deres grænser med aggressive modangreb. Deres absolute stoiske ro er det mest ødelæggende våben af dem alle. Systemet krakelerer nu uundgåeligt for øjnene af dem, udelukkende fordi de er holdt op med at bære dets vægt. Deres magt over dem er brudt for altid, og de står tilbage som herrer over deres egen virkelighed. Efter denne afgørende sejr over systemets tyngde, står de pludselig alene. Larmen fra den giftige arena er forstummet, og de står nu foran spejlet i entréen. Ansigtet, der kigger tilbage på dem i den skarpe belysning, er ikke længere det knuste offers. Det er ansigtet på et menneske, der bevidst formidler sandheden. De trækker vejret helt ned i maven og mærker for første gang det tunge, urokkelige fundament af deres egen eksistens. Stormen har lagt sig. Kasper var blot et eksempel på den psykologiske transformation, de selv har kæmpet dem igennem. Men kampen udspiller sig lige her og nu i deres egen virkelighed. Den indre alkymi kræver nemlig et endeligt, ubarmhjertigt valg. Et valg, som de færreste mennesker nogensinde tør træffe. Er de endelig parat til at bære titlen som den hensynsløse skurk i alle deres opdigtede fortællinger, for overhovedet at kunne blive den virkelige helt i deres egen? Sandheden er, at mennesket først finder sin absolute indre styrke i det præcise sekund,
hvor deres brændende ønske om at kende sandheden endelig overstiger det desperate behov for at høre til. De er simpelthen ikke sat i denne verden for at fungere som en bekvem støddæmper for andres stædige uvilje mod at vokse. Deres medfødte dybe empati var aldrig ment som et blødt tæppe, de trygt kunne feje deres egne ubehandlede dæmoner indunder. Tværtimod er deres iboende heyoka-energi og deres tilstedeværelse en rensende ild. Dette kaos er designet af naturen selv til at brænde de skrøbelige strukturer ned, som holder sjælen fanget i evig middelmådighed. Når de fuldt ud omfavner den psykologiske proces, som vi kalder individuation, bliver deres blotte eksistens i sig selv en form for tavs, magtfuld trods. Et ubestikkeligt oprør mod hele den kollektive søvngængertilstand. At bære denne magt kræver, at de aldrig igen lader dem opsluge af det mørke, de blot reflekterer. Hvis de er parat til at tage dette afgørende skridt ud af offerrollen, beder jeg dem om at forankre denne intention nu. Skriv denne sætning i kommentarerne nedenfor som et ubrydeligt løfte til dem selv. Jeg er spejlet, men ikke smerten. Lad dette være deres personlige manifest og det allerførste skridt ind i en ny, kompromisløs virkelighed. Deres livslange rejse gennem smerten var aldrig en meningsløs straf, men en intens, alkymistisk smidning af den psyke, der nu er helt uigennemtrængelig for andres febrilske projektioner. De har endelig indtaget deres retmæssige plads, og de står urokkelig, fri og iskold midt i verdens larmende kaos. Det er tid til at leve sandheden. Projektet er hermed fuldendt.